Jeg kunne dræbe dig, kunne jeg. Og så her, jeg... Shing. Nå, du må du ikke. Ej, nu er det jo lidt latterligt. Det er jo bare en kage. Det har du ret i. Kram mig. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Hvorfor ikke? Så jeg tror folk vil bysser. Nå. Dunk. Ips. Hehe. Du er altså klodset. Du er mest. Nej. Jo. Nej. Eller måske lidt. Vi kunne fortsætte i evighed. Det kunne vi nemlig. Skulle vi ikke synge lidt i stedet for? Jo. Operation. Send your roses when they think you need to smile. I can't control myself because I don't know how. When they love me for it, honestly, I'll be here for a while. So give them blood, blood, gallons of the stuff. Give them all that they can drink and it will never be enough. So give them blood, blood, blood. Grab a glass because there's going to be a flood. Bye bye. See you, sayonara. Bye bye. Ding dong dee.